Homie, jeg skal lige have nogle penge, så Det er i orden. jeg håber, du lige gider vente. Selvfølgelig. Ja, det tager nok lige 10 minutter kvarter, ikke? Ja. Så. Okay, så bare kør. Kør. Ro på, homie, mand. Kør nu, mand! Bonbonland lukker først kl. Kør! Hvorfor fanden har du egentlig hue på? Hvorfor tror du? Skal du ikke bare ind og hæve penge? Jo, men det virker så suspekt at hæve alle sine penge uden hue. Gør det ikke? Ja, altså det virker da mere suspekt at gå ind i en bank med hue på. Ja, men altså prøv at høre her, homie. De kender mig derinde. Altså, de ved godt, hvem jeg er. Ikke? Altså, det ved godt, det er bare mig. Prøv at se her. Shit. Sig mig, så mange penge havde du sgu da ikke på kontoen? Nej, men altså, som sagt, så kender vi derinde, og de giver mig altid lidt ekstra. Så det er derfor, jeg altid kun hæver der. Så simpelthen. Sig mig, har du røvet banken, eller hvad? Er du fucking kriminel? Ja. Sagde du ikke, at showet skulle handle om ikke at være kriminel? Er du fuldstændig ude for pædagogisk rækkevidde, eller hvad? Jamen for fanden, prøv at høre. Altså, de 3 andre, der laver showet sammen med, de er kriminelle. Og så synes jeg bare, det giver mere mening at lave et show om at være kriminel. Synes du ikke det? Altså, det er måske ikke helt dårligt en idé. Så passer det sgu da også meget bedre, at jeg også har hue på. Ja, det kan du bare se.